crucial plot elements happen in quite unusual places in the movie. I mean, who knew that there was an enormous wind farm in the middle of the ocean just off the coast of Denmark? Velkommen til tredje episode af I Kassen Talks. Mit navn er David Bjerre, og det her det er jo showet, hvor vi laver ting, som ikke er decideret filmanmeldelser. Nu er vi jo på episode 3, så det er et velkendt koncept på nuværende tidspunkt, men det er altid godt lige at sige det i starten her alligevel. I dag har vi lidt småtterier. Ikke sådan noget kæmpestort emne. To main features, hvis man kan kalde det på godt dansk. Og det kommer til lidt senere, men først lidt sniksnak i starten her om andre ting. Det er jo sådan, som jeg nævnte tidligere, sådan lidt magasinopbygget program det her. Så vi har lidt småtterier i starten, lidt main features i midten, og så lidt småtterier til slut også. Så ja, sådan det. Lad os starte fra en ende af. Med et lille recap af, hvad der er sket siden sidste show, fordi jeg har jo lagt I Kassen Talks 2 op for noget lidt tid siden, og det var jo et 100 minutter langt show, rent faktisk. Jeg tror, det er det længste I Kassen show, vi har lavet alt i alt. Og det var et 100 minutter langt show med top-bottom 20-listerne for 2020. Med masser af lydklip i øvrigt. 40 minutter af de der 100 minutter er lydklip fra filmen, så det var fint nok. Og hvis man lagde mærke til det, hvis man er rigtig skarp i sine ører, så opdagede man måske, at nogle af lydklippene rent faktisk var nye. Nogle af dem var dem, jeg havde brugt tidligere i løbet af I Kassen-showet, når jeg havde anmeldt de her film, som så havnede på top- og bottom-listerne. Men der var også enkelte nye lydklip her og der, sådan som friske lydklip, fordi nogle gange så forbereder jeg mere, end der egentlig er plads til showet, så jeg havde det ekstra gear ind. Det var meget sjovt, så det fik vi ordnet. Vi fik også ordnet forløbende tid, der har vi også ordnet den første film, fået anmeldt den første film fra 2021. Det er altid sjovt, hvornår i løbet af året, at man får anmeldt den første film, der rent faktisk bærer det årstal. Men eftersom det var en streamingpremiere, Netflix-film, så var det altså relativt tidligt på året. Jeg synes, det plejer at gå lidt længere tid, før man rammer en film med det aktuelle årstal på. Så det var altså Outside the Wire, vi fik anmeldt for 2021. Det var meget sjovt. Og så, når den her anmeldelse ryger op, så er vi jo altså også gået ind i den moderne fase af Bond-filmene. Vi har jo postet, vi siger, det er bare mig, det er royale vi. Vi her i kassen har postet Bond-anmeldelser hver mandag i 14-15 uger, eller hvor meget det nu er efterhånden. Og når det her show går op, så har vi altså fat i den første Dalton-film, så det vil sige, at vi har ordnet alle Sean Connery og Roger Moore-filmene. Og det kører jo bare derudad. Og tanken var jo det her med, at det rent faktisk vil passe perfekt, dengang jeg lagde planen, at når alle 25 anmeldelser var lagt op, altså de 24 officielle Bond-film og Never Say Never Again, så ville det matche, altså ville det præcis passe sådan, så havde Bond 25 premiere i biografen, lige når serien var slut der i april, eller når det er starten af april, slutningen af marts vil serien så slut, fordi igen, jeg lægger op hver mandag. Det var planen for nogle måneder siden, da den serie startede, men ja, så blev Bond 25 jo udskudt igen, igen, igen. Vi skal snakke mere om det her corona-halløjse på et tidspunkt, hvordan det påvirkede filmindustrien og alle de her ting med, at der er så mange film, der er rykket. Det bliver vi nødt til at hive fat i på den tidspunkt, men det ved jeg ikke, hvornår det bliver. Hvornår jeg kan overskue det. Men under andre omstændigheder, Bond er rykket fra sin april, jeg tror, var det for 2. april premieren var, til oktober er det vist nu på nuværende tidspunkt. Intet er jo hugget i sten. Og adskillige andre film har også allerede rykket på grund af corona, fordi ja, biograferne er ikke åbne rundt omkring i verden, så man kan jo ikke rigtig sætte en film op, der kræver at tjene mindst 800 millioner dollars for at kunne være i profit. Altså sådan en film kan man jo ikke sætte op i det
det landskab. Så ja, Bond er rykket, og en masse andre film er rykket, og faktisk ser det ud som om Hollywood stort set har opgivet første halvdel af 2021 allerede nu. Det er sådan en lille smule rysten, synes jeg faktisk, fordi så begynder vi at bevæge os ind over et år. Altså det var sådan cirka i marts, det var marts, vi lukkede ned i Danmark, men filmen begynder allerede at rykke i starten af året. Nogle af de kinesiske film, der skulle have premiere i januar 2020, de var de første, der rykkede og påvirkede corona. Så hvis vi havner i over sommeren 2021, så er vi at snakke ved altså halvandet år uden almindelig biografpremiere, andet end lige et par eksperimenter her og der. Det er en lille smule voldsomt, må jeg godt nok indrømme. Og det virkede som en god idé, da jeg startede Bond Monday-rækken af anmeldelser i kassen. Det virkede som en god idé, at om 25 uger, så ville det her corona bestemt være overstået, men det var det altså ikke. Så ja, well, so it goes. Så der er jo ikke noget. Sådan er det. Der sker jo ikke noget ved at lægge gamle filmanmeldelser op, om jeg så må sige, af James Bond-filmene. Det er jo evig grønne og sådan noget. Det behøvede ikke nødvendigvis at matche eller at ramme premieren på den nye film, men det var meget sjovt, hvis det gjorde. Og det kommer det så ikke til. Det er lidt spøjs, det må jeg sgu indrømme. Det er en lidt spøjs situation, vi er i. Så ja, men så må man jo sætte sig ned og se nogle gamle film, når der ikke er nye film. Og det har jeg faktisk gjort i de sidste par uger her. Jeg kan godt lide at sætte mig ned og se en gammel film, gammel klassisk film, som jeg ikke nødvendigvis skal anmelde. Og det er specielt fedt at få se gamle film, man mangler lidt. Altså, nogle gange så snakker jeg om det her, der hedder The List of Shame. Altså, der er en film på The List of Shame, man burde have set for længst. Og så er det fedt at få set en strade. Nogle gange så er det også bare fedt at se gamle film og få set dem igennem. Og så bare se dem uden at skulle tage stilling til at anmelde dem nødvendigvis. Det kan jo også være lidt behageligt bare at slappe af med det, når man sådan, det er måske lidt inside baseball, men jeg ser jo film på en anden måde, når jeg ved, at jeg skal anmelde dem, og jeg skriver omfattende notes, mens jeg ser film, når jeg skal anmelde dem. Så nogle gange er det rart bare slappe af og læne sig tilbage og så nyde en film. Og det betyder så, netop fordi jeg gjorde det, at jeg endelig fik fanget den originale Magnificent Seven, skal lige sige det rigtigt, The Magnificent Seven fra 1960 med Yul Brynner og Steve McQueen. Altså, det var fedt at sidde. Det har jeg aldrig set før. Jeg har en eller anden grund formået at undgå at se den. Selvom jeg har set klip fra den og kender til den og vidste stort set også alt, hvad der skete i den, men jeg havde bare ikke rigtig fået sat mig ned og se den. Det var super fedt. Det var fedt. Steve McQueen er the man. Og det er så John Sturges, der har instrueret The Magnificent Seven fra 1960. Ham har vi haft i kassen en gang før i forbindelse med Bad Day at Black Rock fra 1955. Også super cool film. Og netop fordi jeg sad og så Magnificent Seven og nød den, og nød Steve McQueen, så gik det op for mig. Der var en anden film, jeg heller aldrig havde fået set, som også pænt står der på hylden, bare ventet, og hvis nogen ovenkøbet ikke engang var pakket ud af plastikken. Den anden film, som jeg ikke havde fået fanget, det var The Great Escape. What sort of blitz were you contemplating? Well, we sneak out at night to a spot I found near the wire, a blind spot. Then we dig straight down 3 feet, take the dirt, spread it on top so it won't make a pile, and then straight out. Ives here is a tunnel man, so he digs in front, pushes the dirt behind him, and I stash it behind me. Then we just burrow right through the dirt like a couple of moles. And by dawn, we're under the wire, across the open space, into the woods, and gone. Good luck. Thank you. Hilt, how do you breathe? Well, we got a steel rod with hinges on it, and we shove it up and make air holes as we go along. Good night, sir. Why didn't anybody think of that before? It's so stupid, it's positively brilliant. Yeah, The Great Escape fra 1963. Og det er jo sådan en film, man skal sætte lidt tid af til, fordi den spiller 172 minutter. Det er en lang film, som man siger. Og man skal også være en rigtig stemning til at se sådan en film, fordi det er jo altså en anden verdenskrigsfilm. Det handler om de her folk, de her fanger, der er lukket ind i en tysk fangelejr og planlægger en omfattende flugt med at grave tunneler og alt sådan noget. Det er The Great Escape. Og et hav af karakterer,
dog ikke en eneste kvindelig karakter. Jeg tror ikke engang, der er skyggen af en eneste kvindelig skuespiller i filmen, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det kan godt være, der er en lille birolle, en eller anden person, der går forbi et eller andet sted eller sådan noget. Men det gør også en spøjsfilm at sidde og se det med. Og sådan lavede den her klassiske Hollywood-periode, og alle de her gamle skuespillere, man kender. Så ja, man skal lige være et rigtigt humør for at sætte sig ned og se sådan en film, både på grund af stemningen, men også fordi den er så lang. Men det var jeg bare pludselig humør til. Og jeg satte mig ned og nød The Great Escape. Jamen, det var fantastisk. Det er en 63, som sagt. Og det er vist nok en af de film, som Hollywood ikke har turde lave et remake af. Jeg kan ikke huske, der er lavet et eller andet. Der er sådan en lignende historie, er der vel? Men ja, den har de lavet værre. Så det var fedt at se den. Og jeg fik også lavet et gensyn med The Taking of Pelham 123, som er en af mine absolutte favoritter fra 1974, som jo er den her film, hvor en togvogn bliver taget som gidsler i en helt togvogn, simpelthen i New Yorks undergrundsbane der. Og ja, det er jo den film, som Tarantino han stjal Mr. White og Mr. Brown og alt det her løjse fra. Og det er jo så en Walter Matthau-film. Han er super sjov i den. men han har ikke lavet så mange film, hvor Walter Matthau, hvor han er seriøs. Så da jeg havde set The Taking of Pelham 123, så satte jeg mig lige ned og læste lidt om, og så var der nogen, der påpegede, at han vist nok kun havde lavet 3 film, hvor Walter Matthau ikke spillede den goofy Walter Matthau, vi kender. Og en af de andre film, hvor han ikke spiller den goofy Walter Matthau, vi kender, er Charlie Warwick fra 1973. Og den fik jeg også sat mig ned og se. Jeg havde fået indtryk af, at det var lidt mere sådan thriller-baseret. Det handler om et bankrøveri, der går galt, blodigt galt. Og så når de her røver stikker af med pengene, så opdager de, at de har fået helt vildt mange penge. Og så undrer de sig over det, og så finder de ret hurtigt ud af, at det er mafians penge. Og så bliver sendt folk efter dem. Og Walter Matthau er så den ældre, erfarne røver, og Andrew Robinson, som måske husker for Dirty Harry for eksempel, er den unge rod af røver, der bare vil ud og bruge penge, og Joe Don Baker også med, alle mulige andre ansigter, man kender. Det er Don Siegel, der instruerede dem. Charlie Warwick fra 1973. Det var meget sjovt at se. Det var ikke helt, hvad jeg regnede, men det var meget sjovt at se sådan en gammel film fra den periode, som man aldrig har set før. Ligesom det der med at falde over en 80'er film, man aldrig har set før. Det kan være sådan en lille guldgruppe. Charlie Warwick var ikke helt en guldgruppe, men det var stadig sjovt at se. Og Walter Matthau er super slick. Der er den her fantastiske scene, hvor han er jo sådan, han er jo ikke en ung fyr. Du kan ikke huske, hvor gammel han er på det tidspunkt. Men han er jo heller ikke sådan Don Dario, lækker fyr. Han er Walter Matthau. Og så havner han i lejligheden hos en smuk ung sekretær, som han flirter lidt med. Han opdager, at hun har en rund seng. Og så udspiller den her scene så. I like your bed. You may find this hard to believe, but I've never slept on a round bed. Is that so? What's the best way, north, south, east, or west? That depends on what you had in mind. What I had in mind was boxing the compass. Ah, ja, god gamle Walter Matthau. Han kan godt, når det gælder. Og det er sjovt, fordi det er sådan en titel, den her film, Charlie Warwick. Jeg har været forbi 1000 gange, og jeg har bare aldrig fået samlet op på den. Og nu fik jeg den endelig set, som bare sådan en slappe af og hygge med film. Altså når jeg ser den her slags film, også Great Escape og sådan noget, og den slags, så er det selvfølgelig altid med tanker om, at så kan jeg altid vende tilbage og anmelde dem en anden gang, hvis jeg har lyst til det. Men nogle gange er det også bare fedt at bare få de her film streget fra listen. Så det var noget af det, jeg har rodet rundt med i de sidste par uger siden, eller dage siden sidste i kassen Talks. Så nu er vi alle sammen caught up og up to date. Så nu kan vi gå videre til vores main features her i showet. Mackenzie, he's gone into coma. I need some answers. Mortality rate, anti-serum. Dr. Stratton. There is no anti-serum, doctor. The bacteria seems to spread by aerogenic droplet transmission. I estimate it has an infection rate of some 60%. The first symptoms are those of a common cold, sinus irritation, a sore throat. That's it? That's all you know? That's all, Doctor. I don't have to tell you what we're up against. What you're up against? I may be the only doctor for 1,000 potential plague victims if I haven't already caught it myself. That's exactly why it's important to contain the disease now.
and why, you'll all be heading for an isolation facility in Poland, where you'll get the very best... And in the meantime, what do you intend I fight it with, Colonel? Aspirin? Og den første af vores to hovedemner hedder lytterlister. Fordi jeg har rent faktisk fået tilsendt to lister fra to lyttere, Tobias og Allan, som har sendt top-bottom lister for 2020. Ganske uopfordret og helt uønsket har de sendt de her lister til mig. Men, nu er de der, så tænker jeg, så kunne det være meget sjovt at hive fat i dem alligevel. Så det er altså to kære lytter, der gør på samme måde, som jeg gør og gjorde i forrige i kassen Talks. Det her med at sætte sig ned og se, hvad man har set i løbet af året, og lave nogle lister over, hvad er det gode oplevelser, hvad er det dårlige oplevelser. Og det kan være sjovt at kigge tilbage på, også sin stats for året og alt det her løjser, som jeg har gennemgået i de forrige shows. Så, men lad os prøve at kigge på det. Jeg tager fat i Allan Loftagers liste før. Jeg tror, det var den første, jeg rent faktisk fik. Så det er hans liste for filmåret 2020. Og først kommer han med lidt stats her. Nu læser jeg ikke hele mailen op, fordi så er vi her hele dagen, og studiet lukker kl. 10. Så, han skriver blandt andet, at han fik set 681 film, hvor 520 var set for første gang. Og jeg synes, jeg kom godt op over de 300 i år. Jeg tror, det var 300... Okay, jeg kan ikke huske, hvor mange det var, jeg fik set i 2020, men 681 kom jeg altså ikke op på. Det er jo nærmest to film om dagen, eller i hvert fald mere end én. Så det er meget sjovt. Og han skriver også, at den 1. marts, så havde han set mindst én film fra alle årtier, fra 1890'erne og frem. Og det er åbenbart takket være DFI's stumfilm.dk, hvor man simpelthen kan gå ind og se gamle danske stumfilm og sådan noget. Men simpelthen fange en film fra hvert årti, helt op til nutiden, fra 1890. Det synes jeg er lidt meget imponerende, og det er noget af det, som jeg nogle gange er lidt irriteret over, at jeg ikke får gjort set så mange gamle film. Det er også derfor, jeg prøver at presse det ind, når jeg ikke skal se, der ikke er film, jeg skal anmelde nye film og sådan noget, så prøver jeg at se de gamle film. Og det har Allan altså godt nok fået gjort meget omfattende og meget, meget overbevisende, må jeg sige. Good on you, sir. Altså laver han lidt breakdown af filmene, inden han når til top- og bottom-listerne. 37 danske film, 7 film i biffen. Det vil sige, jeg fik set én film i biffen sidste år. Det var Tenant. Nej, to, undskyld, to. 1917 og Tenet, sådan var det, fordi biograferne var lukket. 4 film på tv, 166 på fysiske medier og 504 på streaming, her er 130 på YouTube. Så der ligger jo tonsvis af ting på YouTube, man kan se, som også nogle, altså meget af det er helt lovligt jo, så det er ikke sådan. Som han selv skriver, det er en lidt pilig med en stor andel af streaming, fordi man skal jo se fysiske medier, det er jo det, der holder. Men han må gøre det bedre i 2021, som han også skriver. Alright, fair enough. Vi går videre til Allan Loftagers top- og bottom-liste for 2020. Vi starter med bundtieren, og vi starter i toppen af bunden, hvordan vi siger. Med 10. pladsen på bottom 10, Allan Loftagers bottom 10 for sidste år. På 10. pladsen har vi Bad Boys for Life. Tænk, at man kan komme til at savne Michael Bay bag kameraet, skriver han. Det skal jeg ikke kunne sige, for jeg har simpelthen ikke fået fanget Bad Boys for Life endnu. Jeg kan simpelthen ikke tage mig sammen til at se den. Jeg føler, at Bad Boys franchisen er så langt væk fra mig lige i øjeblikket. Jeg kan ikke tage stilling til at skulle se en Bad Boys 3 lige i øjeblikket. Så. Men det har Allan altså gjort, og den havnede på 10. pladsen. På 9. pladsen, Torrente 5 fra 2014. Jeg elsker den første, og de andre er også gode, men nu er serien blevet træt, skriver Allan. Jeg har ikke set Torrente-film. Jeg har fået dem anbefalet adskillige gange, og jeg har hørt, de skulle være meget sjove. De der italienske, sådan lidt gaucho-agtige action-komedie-ting. Sådan er det. Man kan jo ikke nå det hele. På 8. pladsen, It Chapter 2. Irriterende personer og alt for lang og kedelig, siger Allan. Ja, altså
jeg er i forvejen ikke særlig begejstret for et historien, så jeg må indrømme, jeg gad ikke at se et chapter 1, og jeg gad heller ikke se et chapter 2. Så det må stå for din regning, Allan. På 7. pladsen, Domino fra 2019. Det er altså Brian De Palmas Domino, som delvist er filmet i lille Danmark. Og Allan skriver, at det var i det mindste bedre end Passion. Men jeg havde Passion, så det er ikke ligefrem en bedrift. Passion var jo også en Brian De Palma film. Men Domino har jeg altså også fået anbefalet at skulle se, fordi den er så vanvittigt dårlig. Men sådan noget skal man jo lige tage sig sammen til at se sådan en dårlig film af det, på den måde der. Det skal man jo, ja. Oh well, sådan det. På 6. pladsen har Alan Mary fra 2019. Jeg springer lige hen over, lidt hurtigt hen over nogle af de her, bare lige for, at vi ikke skal, igen, ikke skal være hele dagen. På 5. pladsen har han Exodus, Gods and Kings, Ridley Scott's film, som jeg heller ikke har givet at se, fordi, ja, well, det er jo det. Ja, jo mindre sagt, det er jo bedre. På 4. pladsen har Alan Valhalla fra 2019. Den havde jeg også på min bottomliste. Ekstremt komisk, at alle skifter til Christian Bale Batman-stemme, når de snakker med Thor. Men ellers var der ikke så meget at hente i den bag. Ja, hvad skal jeg sige? På 3. pladsen har Alan Antrim, The Deadliest Film Ever Made. Og det ved jeg ikke, hvad er, så det skal jeg ikke gøre mig så meget klog på. På anden pladsen har han A Karate Christmas Miracle, den, som lyder bestemt som en julefilm, jeg skal se næste år. Og på første pladsen, den dårligste film, Anna Loftager så sidste år, der har vi Jay and Silent Bob Reboot. Kevin Smith er så dårlig til at instruere nu, og så umorsom, at jeg stort set ikke længere har lyst til at gå tilbage til de af hans film, som jeg husker som gode, skriver Alan. Og jeg kan godt se, hvad han mener, fordi jeg har simpelthen ikke kunne tage mig sammen til at se noget af det nyeste Kevin Smith. Og når jeg ser noget af det, han har lavet på sådan YouTube, så har det ikke virket særlig sjovt. Jeg kan sgu godt lide ham som pep talk guy for filmindustrien, Kevin Smith, men bortset fra de 3-4 første film, han lavede, så er der ikke så meget at komme efter, synes jeg. So be it. Sådan det. Lad os gå i gang med top 10'eren. Og undervejs så fik jeg pludselig en rettelse tilsendt til den her top 10, så nu er det blevet en top 11. Det skal man ikke lægge for meget i. På 11. pladsen på Allans top 10-liste, der har vi Avengement med Scott Adkins. Herligt Scott Adkins action, der bare lader volden pryde skærmen, uden for meget forstyrrende historisk Roland. Okay, Avengement, there you go. På 10. pladsen, og det er jo så her, vi skal lige indskyde, at man kan lave sine lister helt, som man har lyst til, med gamle og nye film og alt muligt andet, så det har man måske allerede opdaget. Allan, han blander fuldstændig sin liste, det gør jeg ikke, men det gør han. Så på 10. pladsen, der har han The Cassandra Crossing fra 1976. En i kassen anbefaling, det er nemlig rigtigt. Jeg kendte titlen, men har altid syntes, den så kedelig ud. Det var den ikke. En lille anbefaling der for Allan. Det er godt på 10. pladsen. På 9. pladsen har vi White Lightning fra 1973. Ned Beatty som Nasty Sheriff og Burt Reynolds i topform. Jeg skal samle op på de her gamle Burt Reynolds film, det kan jeg godt mærke, fordi der er altså mange af dem, jeg ikke kender og ikke har set. Jeg kender titlen, men jeg har ikke set White Lightning. På 8. pladsen har vi Final Cut, Ladies and Gentlemen, som er en af en YouTube-ting med at klippe en masse ting sammen fra andre film, så den skal jeg ikke gøre mig særlig klog på, men den kan man altså se på YouTube, hvis det er. På 7. pladsen over de bedste filmoplevelser for 2020 for Alan Loftager, der har vi Death by Metal, dokumentar om dødsmetalbandet Death. Rørende og informativ, skriver han, og det kan jeg godt bilde mig ind, den må jeg indrømme, jeg ikke har været i nærheden af. På 6. pladsen har vi The Medusa Touch fra 1978. Endnu en i kassen anbefaling. Skræmmende og spændende lige til det sidste. Jeg var helt solgt, skriver Allan. Ah, sådan skal det være. Så på 5. pladsen har vi The Silent Partner fra 1978. Kanadisk julekriminalfilm baseret på en dansk bog. Elliot Gould og Christopher Plummer er fremragende, og så får vi ovenkøbet John Candy i en tidlig rolle. Nu skal jeg bare se den danske version, når jeg får købt den. Jeg kender ikke The Silent Partner, eller Allan anbefalede mig den tidligere på sidste år. Den skal jeg lige have samlet op på. Den lyder meget interessant. The Silent Partner. På 4. pladsen har vi Angst fra 1983, den
skal jeg ikke gøre mig klog på. Og på tredje pladsen har vi The Great Silence fra 1968. Spaghetti western i sne med gode præstationer og onde bad guys, der får, hvad de fortjener. Eller gør de? Skulle Allan. Og det lyder fedt. The Great Silence, det er heller ikke en af de film, jeg kender særlig godt. På anden pladsen har vi A Karate Christmas Miracle. Hang on, jeg lige tjekke. Karate Christmas Miracle. Var den ikke også på... det står... Okay, Allan, hvordan kan den være både på anden pladsen over de dårligste film og de bedste film? Hva? Nå, han skriver også... Okay, ind over blankt. Ja, jeg ved, den var på bundlisten, men jeg har tænkt over det. Havde den været instrueret af David Lynch, havde den været blevet udråbt til et ubegribeligt mesterværk, så nu gør jeg det også. Det hjælper selvfølgelig, at både Martin Kove og Eric Roberts dukker op. Det er syret, det er karate, og det er julefilm. Så A Karate Christmas Miracle er altså både på anden pladsen på de dårligste film, Allan så sidste år, og de bedste film, han så sidste år. Hey, man laver sine egne regler. Det var det, vi sagde for i show. Sådan er det. Og på første pladsen, den bedste film, Allan Loftager så sidste år, der har vi Satan War fra 1979. Og den kender jeg overhovedet ikke. Men det er åbenbart en af de sjoveste filmoplevelser, Allan har haft sidste år. Og han skriver, at han er sikker på, at det er meningen fra instruktørens side. Og det er jo en god ting, fordi det er jo ikke altid tilfældet. Sådan er det. Alright, fair enough. Det var Allans top- og bottom-liste for 2020. Noget af en blandet landhandel, og jeg tror ikke, der var så forfærdeligt mange sammenfald med min liste, men vi havde da Valhalla til fælles, så det er altid noget. Lad os prøve at gå videre og kigge på Tobias' liste. I got some questions. Why do you look like Peter Parker? Because I am Peter Parker. Then why aren't you dead? And why is your hair different? Why are you older? And why is your body a different shape? Pretty sure you just called me fat. No, just... Hey, listen, you don't look so hot either, kid. Most superheroes don't wear their own merch. Are you a ghost? No. Are you a zombie? Stop it. Am I a zombie? You're not even close. Are you from another dimension? Like a parallel universe where things are like this universe but different? And you're Spider-Man in that universe? But somehow travel to this universe, but you don't know how? Wow, that was really just a guess? Well, we learned about it in physics. Quantum theory. This is amazing! You can teach me just like Peter said he would. Before he died. Yeah, exactly. Yeah, all right. Look, I made a promise to him. Here's lesson number one, kid. Don't watch the mouth. Watch the hand. Og Tobias Nielsen, han skriver godt nytår i kassen. Tak, mange tak. Og så skriver han, at selvom der ikke har været så meget at takke for, så har COVID-19 da i hvert fald sørget for mere tid til at se film. Og overordnet set har 2020 været rigtig godt filmår, der langt overvejende har budt på gode syn og gensyn, skriver han. Og især toplisten har været meget svær at sammensætte i år, og selvom vinderen stod klart for mig allerede da jeg så den, så kan stort set alle de andre flyttes rundt i rækkefølge, som det passer. Tell me about it, det kender jeg godt. Og det her er et øjebliksbillede, skriver Tobias, primært baseret på, hvad jeg følte rørte mig mest, og hvad jeg mest har lyst til at gense. Også en rigtig god ting at huske med det her med toplister. Hvad har man lyst til at gense? Det er en vigtig faktor. Sådan det. Alrighty. Og hans eneste krav til at komme med på de her top-bottom-lister, det er, at filmen skal være set for første gang i løbet af 2020. Produktionsåret er ligegyldigt. Og så giver Tobias også nogle stats for 2020. Han har set 138 film. 116 har været nye, og 22 har været gensyn, og 3 i biografen. Og så har det været 50-50 af disk kontra streaming, med et lille forspring til disks. Så, sådan er det. Så har vi listerne, og vi starter med lige et par honorable mentions med listen, kalder vi den. Og på det, der har vi 2 film at finde. Den ene af dem er Valhalla, som jo altså så dukker op igen her, som altså den danske film, som ikke var forfærdelig god, og
Tobias han skriver, OK forventninger fulgte til en halvbagt oplevelse, der desværre ikke engang lykkedes at vise produktionen fra dens bedste sider. Jeg var ude til scenerne i jætternes hule, altså han var simpelthen ude på sættet, da filmen blev optaget. Og han så scenografien 100 gange bedre ud end i virkeligheden, end hvad de får vist i filmen, skriver Tobias. Og det var så også noget af det, som jeg brokkede mig over med Valhalla, at den er simpelthen for mørk og mudret og for klaustrofobisk, så man kan ikke se alt det, der er bygget. Og nu kender jeg også ham, der er scenografer, bygget eller sætbygger på filmen, og har set nogle af de billeder, han har lagt op af sættet, og det er virkelig flot, og det ser man ikke i filmen. Det gør man altså ikke. En anden film på Tobias' medliste er Color Out of Space fra 2019, instrueret af Richard Stanley. Mine forventninger var lige så blandet, som resultatet af filmen viste sig at være. Sindssygt flotte billeder og en god stemning og med lækre easter eggs og nuts til fans, men et manus og en Nicolas Cage, der kun delvis leverer varen. Nu ved jeg tilfældigvis, at Tobias er mega fan af sådan noget Lovecraft noget og Richard Stanley og havde glædet sig til den her Color Out of Space filmatisering. Han har også været involveret i teaterstykke version af den her historie. Ja, og det er selvfølgelig klart, hvis man har så store forventninger, så er det også svært for en film at leve op til det. Så, so be it. Så giver han lige lidt bundbobler, Tobias. Det er sådan noget, nu læser jeg bare lige nogle af dem op. Det er sådan noget som Barton Fink, Coen-brødrenes film. Lurking Fear fra 1994. Ready or Not fra 2019, som jeg ikke har fået fanget. Og Equinox fra 1970. Og 47 Meters Down. Alright, så kommer vi til den egentlige bundliste. Tobias Nilssons bundliste for 2020. Og igen, jeg læser ikke alle omtalerne op her, fordi studiet lukker som sagt. På 10. pladsen har vi Tomi Forbidden Fruit fra 2002. Den har jeg aldrig fanget, må jeg indrømme. På 9. pladsen har vi Ink fra 2016, som er en kortfilm. På 8. pladsen har vi Clown The Final, altså den danske Clown The Final. Halvlunken afslutning, der mangler i scope og udvikling. Really, Tobias? Clown-filmen mangler scope? Ja, det kunne jeg fandme fuck med, der godt har fortalt dig. Nå, sorry, jeg har ikke set nogen af dem. Jeg hader bare det koncept. Sådan det. Anyway. Den her føles mere end de tidligere film som en forlænget tv-episode, og sætningen i lejligheden, de ikke må forlade, giver filmen en billig og klaustrofobisk stemning. Jeg ved ikke præcis, hvad han snakker om i plottet, men det lyder ikke godt for klovnfilmen. Ej, men altså de der fladpandede folk, der laver klovn, de skal, ja, jo mindre sagt om dem, jo bedre. På 7. pladsen over de dårligste film fra 2020 har Tobias Voice of the Moon fra 1990, Richard Stanley. Det er jo altså en dokumentar, som er, jeg tror, den er en del af den her boks, man kan få med Dust Devil. Og så er der en masse dokumentarer i fra Richard Stanley, og dem var han altså ikke begejstret for. På 6. pladsen har vi Spooked fra 2008, instrueret Brad Anderson. En ok idé, om en ikke særlig opfindsom, tynges ned af super billigt 90'er tv-look og manglet engagement for alle involverede, især skuespillerne. Jeg aner ikke, hvad Spooked er. Den siger mig ikke lige noget, titlen. Oh well, sådan er det. På 5. pladsen, bottom 5, 5. pladsen, der har vi The Island of the Lost fra 1921. Og det er altså en gammel løs filmatisering af The Island of Dr. Moreau. Den største problem er bestemt tonen, der konsekvent skifter mellem creature horror og fladpandet komik. Der er også nogle race jokes, der ikke er alles godt. Alles godt. Ja, sådan er det. The Island of the Lost. Oh well. På 4. pladsen har vi Ghost Story fra 2017. Fin idé med enkelte gode momenter, men halvbagt helhed og en dealbreaker. Det var bare en drømagtig afslutning. Kunne have været så meget bedre. Den siger mig heller ikke lige noget, må jeg indrømme. På 3. pladsen over de dårligste film, Tobias så sidste år, der har vi Holmes og Watson. Og det er en af de ganske få film, jeg ser, altså normalt gør jeg det aldrig ved film, men det er en af de ganske få film, jeg har slukket for. Fordi jeg startede med at se den, og så 15 minutter af den, så tænkte jeg, det her gider jeg simpelthen ikke.
Og mere fjollet end sjov med usammenhængende ulogisk plot, skriver Tobias. Holmes vil aldrig finde sig i den slags pjat. Nej, det var også det, der var min fornemmelse, da jeg så filmen, at den ikke virkede, som om den havde fanget essensen af Sherlock Holmes og lavet sjov med det. Det var bare fladpandet Will Ferrell-film. Så ja, den sprang jeg så videre over. På anden pladsen over de dårligste film for 2020, der har vi 47 Meters Down Uncaged. Det er altså toeren. Og et manus, der bygger på, hvad er det dummeste, vi kan lave i den her situation. Lad os gøre det. Irriterende jumpscares, stinkende CGI og en elendig afslutning, skriver Tobias. Jeg har ikke fået fanget nogen af de her 47 Meters Down-film, og det lyder som om, at de ikke behøver at være højt på listen. På førstepladsen over bottom 10, de dårligste film, Tobias Nielsen tog sidste år, på førstepladsen har vi Dronningen. Altså ikke Margrethe, men filmen Dronningen. Ud over enkelte flotte billeder er det her en afskyelig katastrofe fra ende til anden, med det mest øretæveindbydende plot nogensinde. Hvad fanden er det for et budskab at sende ud, at voldtægt og pædofili er okay, så længe ingen opdager det? Ja, hvis det er filmens budskab, så lyder det ganske rigtigt, som om man kan sætte store spørgsmålstegn ved den, Tobias. Så fair nok. Jeg har ikke fået fanget Dronningen endnu. Det var sådan en af de her film, der blev rost, men jeg gad simpelthen ikke. Jeg gad bare ikke at se den. Det må jeg indrømme. Jeg gad ikke. Oh well, vi går videre til toplisten. Tobias' topliste for 2020. Vi starter lige med nogle bobler til toplisten. Der har vi sådan noget som Antiviral, Lost Soul, The Doomed Journey of Richard Stanley, The Island of Dr. Moreau, dokumentarfilm, jeg varmt kan anbefale. Splice, The Professor and the Madman, True Grit fra 2010, og When Marnie Was Here. Det var lige nogle af dem. Så går vi videre direkte til top 10-listen. På 10. pladsen har vi Sound from the Deep. Det er åbenbart en kortfilm, der har vundet både bedste short og bedste og audience award ved 2017's H.P. Lovecraft Film Festival. Og professionel og flot look, velskrevet og velspillet og en perfekt måde at genopfinde Lovecraft på for det 21. århundrede, skriver Tobias. Så jeg ved, at man kan se den ved at gå på nettet et sted, men det kan man prøve at søge på. Sound from the Deep. På 9. pladsen har vi Across the Universe fra 2007. Jamen altså, det er sådan en musical baseret på Beatles-sange skal laves. Hvilken fantastisk måde at genopfinde både klassiske sange samt hele musical-mediet på. Godt skrevet, instrueret og lækre psykedeliske effekter. Jeg kunne ikke være mere enig. Across the Universe, instrueret af Julie Taymor, er fantastisk mesterværk. Virkelig god. På 8. pladsen har Tobias The Pianist fra 2002 med Roman Polanski. Også en stærk film. På 7. pladsen har han Dr. Sleep fra 2019. Director's cut, skriver han. Flanagan leverer en perfekt sammenflætning af Kings og Kubrick's The Shining-visioner, og Ewan McGregor er perfekt til at vise Dannys menneskelige side, ikke et minut for lang. Den så jeg altså også. Jeg har ikke anmeldt den. Men jeg skrev lige om en kort på Facebook. Den sagde mig altså ikke noget. Den fangede jeg aldrig. Men jeg skal også en blank indrømme, at Dr. Sleep er jo en sequel til The Shining. Og Kubrick's Shining-filmen var jeg aldrig særlig vild med. Jeg ved godt, folk elsker den, men jeg har sådan... Der er nogle ting, der irriterer mig ved den. Og jeg synes, den her Dr. Sleep sequel var mærkelig, og den er næsten 3 timer lang i en director's cut'en, så... Men Tobias elskede den, så den er havnet på 7. pladsen. På 6. pladsen, en anden lang film, Once Upon a Time in the West, fra 1968, instrueret Sergio Leone. Og her er det jo så, det giver bonus, hvis man laver sådan nogle top- og bottom-lister og får lov til at tage de gamle klassikere med. Fordi så kan man jo simpelthen hive sådan en ind for højre. Once Upon a Time in the West er jo et mesterværk. Tobias skriver, classy Leone, classy billeder, classy musik, classy skuespil. Alt det, der er brug for at skabe en sand klassiker. En episk fortælling, der vil mere, end hvad man ser på overfladen.
Jeg kunne ikke have sagt det bedre. Det er en fantastisk film. Også en film, man under sig selv at gense af til, hvis man kan se den, eller se den for første gang, og sætte en aften af til den, og så virkelig bare sidde og nyde sådan en film som Once Upon a Time in the West. Nogle gange, hvis man har sådan en aften, hvor man har tid til at se en 3 timer lang film, så kan det virkelig godt betale sig, og så hive en af de her klassikere ned fra hylden. Det er sgu meget fedt. På 5. pladsen, der har Tobias Spider-Man Into the Spider-Verse, og den har jeg snakket en masse om her i kassen. Jeg elskede den, og det gør han også, så lad mig bare skøjle lige hen over den, men altså, perfekt valg, Tobias, det må jeg sige. På 4. pladsen har Tobias Interstellar. Så meget stemning og følelse i en yberlækker science fiction indpakning, hvad mere kan man bede om, skriver Tobias. Jeg kunne ikke være mere enig, jeg elsker Interstellar, det er og tidens film for mig, simpelthen. På et eller andet tidspunkt, så sætter jeg mig ned og laver en ny all-time top 10 liste over mine filmfavoritter. For jeg har ikke opdateret den i 15 år, eller hvor meget det nu er. Så det er tid til at lave en ny liste. Og jeg tror altså, Interstellar kommer højt på den liste. Det kan jeg godt afsløre på nuværende tidspunkt. Alrighty, vi er nået til Tobias top 3 for 2020-filmåret. På 3. pladsen har han 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri. Og for helvede, den tog røven på mig, skriver Tobias, på en god måde. Brilliant manus og skuespil i verdensklasse er kun 2 af de ting, der gør dette til en topplacering. Ja, jeg synes også, den er fremragende. Udfordrende film, meget interessant, meget, meget interessant film. Jeg tror, jeg havde den på min topliste for, var det 18, eller hvornår den var, den kom ud, eller den rent faktisk havnede i hænderne på mig. På 2. pladsen, den anden bedste film, Tobias så sidste år, der har vi Dust Devil fra 1992, instrueret Richard Stanley. Hvem havde troet, at så gammel en low-budget undergrundsfilm kunne ramme så meget plet? Super stemningsmættet, smukke billeder, behagelige underspillet og et fantastisk soundtrack. Igen, jeg kunne ikke være mere enig. Dust Devil er altså en film, man skal sætte sig ned og se. Man skal være i det rigtige humør. Man skal være humør til en stemningsfuld, langsom film. Og sådan, igen sådan en film, man kan slukke alt lyset, og så bare slukke mobilen, lægge den væk, og så bare nyde en virkelig weird stemning. Dust Devil, værd at tjekke ud. På 1. pladsen, den bedste film, Tobias så sidste år, der har vi The Lighthouse, instrueret af Robert Eggers. En på alle måder perfekt film, flot, spændende, enestående, at Willem Dafoe ikke fik en Oscar for sin præstation, er ikke til at forstå. Jeg må blankt erkende, jeg har ikke selv fanget The Lighthouse. Jeg synes simpelthen, den så øretæveindbydende ud. Og det er ikke sikkert, jeg har det sådan, når jeg ser filmen, men sådan skal man jo ikke gå ind til en film. Så det er sådan en film, jeg har fornemmelsen af, at jeg lige skal lade ligge noget tid, og så inden en dag, så får jeg lyst til at hive den ned fra hylden, og så får den en tur. Men sådan har jeg det ikke lige nu. Lige nu bare jeg kigger på den, så bliver jeg irriteret. Så jeg har ikke set Lighthouse. Men hvis Tobias siger, at det er hans bedste filmoplevelse for 2020, så er den jo værd at overveje og rykke lidt op i stakken. Det synes jeg nok. Så tak for et godt filmanmeldelse år, skriver han. Og lad os håbe på et år med ro i verden og action på skærmen. Jamen, Tobias Nilsson, jeg kunne ikke være mere enig. Lad os håbe på det, fordi 2020 var rough. Og med de ord, så er det altså slut på de her 2 lytterlister, jeg er helt uopfordret fik tilsendt. Normalt i WD's Definitive DVD podcast, så startede vi tit året med at gennemgå alle lytterlisterne, eller en del lyttere sendte lister ind, og vi lavede sådan 4 timer langt show. Og WD ligger lidt på dvale i øjeblikket, så det var derfor, jeg har startet der i kassen. Talks-program, så vi kan snakke lidt om forskellige ting. Det var egentlig ikke rigtig meningen, at jeg ville have lytterlister med, men så kom der 2, og så blev jeg nødt til at tage med. Der er ikke andet at gøre. Så tak for listerne, drenge. De er hermed taget med i programmet. Jeg håber, det var godt nok, sådan som jeg gjorde det. Vi skal videre i dagens show her. Vi skal videre til den anden main feature. Hvis vi nu starter med et lille lydklip, så kan man måske regne ud, hvad det går ud på. It was my first real meeting with the other HODs. Chris was talking to me about how he thinks would be the best way to first approach it. And I was like, okay, so he's like, so you should put a fight together of one guy fighting another guy moving forward and then play that backwards. And I was like, okay, so I'm kind of making my notes. And I'm like, okay, so fight forward and play it backwards. Then take the other guy away and have the guy who was first attacking watch the video of him doing it backwards, then have him do the routine perfectly backwards,
then have somebody attack him as he's going backwards. And I'm like, okay, attack him as he's going backwards. And then flip that film, and that's your fight scene. And at that point, I just stopped writing and kind of looked up, and everybody at the table started laughing. And even Chris was like, I lost you, didn't I? And I'm like, you did. Yeah, you did. Yes, vi skal snakke Tenet igen. Det overraskede nok nogen, at Tenet havnede på min anden plads for 2020 på toplisten. Fordi jeg havde en del kritik af filmen, da jeg anmeldte den. Og jeg står egentlig ved den kritik. Men som jeg også sagde i anmeldelsen, jeg har fundet fred med de ting, de problemer, der er i filmen. Og jeg har fundet ud af, hvad jeg skal takle nu, den her Tenet. Så naturligvis, under alle omstændigheder, selvom jeg havde lidt problemer med filmen, så skal man alligevel have den i en rigtig udgave. Så jeg har naturligvis købt den fine, jeg lige hen efter den, 4K Steelbook udgave her. Okay, det lyder bare som om det er plastik. Man kan køre, det er en Steelbook, jeg har her. Meget fin Steelbook, og den indeholder selvfølgelig filmen på 4K-skive, og indeholder filmen på Blu-ray, som det så hører bør. Og så er der en skive med ekstra materiale, og den skive indeholder en lang making-of på 75 minutter. Og det er den, vi skal snakke om lidt nu. Fidusen med det her er, at Chris Nolan, han laver jo ikke kommentarspor mere. Han gjorde det på sin første film, Following, Memento, Insomnia, men så holdt han op med at lave kommentarspor, og på hans seneste mange film, Inception, Interstellar, Dunkirk, alle de her film, der er der sådan en lang making of, der er opdelt i flere emner, og det er også det, der er tilfældet her. Den her making of er opdelt i 12 underemner. Den hedder Looking at the World in a New Way, The Making of Tenet. Og som sagt, spiller den 75 minutter, og der er en play-all-funktion, så man kan bare sidde og se den som en lang dokumentar, og den hænger sammen på en fin måde, når man ser den sådan. Så den her dokumentar har jeg sat mig ned for at se den, fordi at meget kan man sige om Tenet, men det er en fascinerende produktion. Der er nogle fascinerende udfordringer i filmen, der er nogle fascinerende tekniske detaljer i den, og det vil jeg gerne se lidt mere om. Og det får man også, hvis man ser den her dokumentar. Og det er sådan en klassisk making-of-dokumentar, der er på den her skive. Den består af talking heads-interview med skuespillere, instruktøren, tekniske folk. Så er der nogle behind-the-scenes-optagelser, hvor man ser scenerne blive filmet, helt klassisk making-of-agtigt. Og så er der en hel masse rigtig flotte, rigtig gode behind-the-scenes fotografier. Så man viser simpelthen fotografierne i den her dokumentar, zoomer ind på detaljer og sådan noget. Og der er taget et hav af rigtig lækre behind-the-scenes fotografier. Og det er meget sjovt, fordi når man ser sådan en fotografi i en dokumentar med levende billeder, så kan man jo, altså en ting er, hvis man ser noget sjovt behind-the-scenes optagelser med kamera, der står, mens en scene bliver optaget, og kameraet karter rundt, og man ser, det ser meget fint ud, og ting crasher og sådan noget. Men det her med at se fotografi, hvor man, et lækkert fotografi, hvor man simpelthen kan se detaljerne i en kulisse, eller i et kamera-setup, eller sådan noget. Det egentlig vil jeg tro, det vil være lidt kedeligt at se på, men det virker virkelig godt i den her dokumentar, også fordi fotografierne er så gode. Jeg skal nok lægge nogle af dem op på bloggen, men det kommer vi til senere. Alright. Så den her 75 minutter dokumentar, som jeg satte mig ned og så for nylig, det er en solid dokumentar, men det er også lidt en traditionel dokumentar. Det er ikke sådan en overfladisk EPK, Electronic Press Kit, dokumentar, hvor alle bare klapper hinanden på ryggen, og det er jo så fint og sådan noget. Men det føles som en meget kontrolleret dokumentar, det her. Lidt sådan som når Disney laver dokumentarer til deres film. Der er, altså, ingen har noget dårligt at sige om den her film, eller om Nolan. Og det har de måske nok i virkeligheden heller ikke. Så det er ikke så underligt i den her film, at der er ingen, der har noget dårligt at sige. Men det er meget sjovt, når man sådan ser, at de snakker sig igennem de her emner. Og blandt andet snakker de om det her med universet og bla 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 og sådan noget. Og så snakker de om, i den her dokumentar, om hvor varm og omsorgsfuld den her helt i centrum af historien i Tenet er. Og det er jo hilarious, fordi han er absolut ikke varm på nogen måde. Han er kold i røven, og det er filmens største problem, at helten simpelthen aldrig nogensinde kommer ind under huden på os. Vi får aldrig noget varmt forhold til the protagonist. Vi får ikke engang hans navn. Og det er meget sjovt, at de sidder og siger det sådan i den her dokumentar. Og honestly, jeg tror, de mener det.
men der er altså et stort gap mellem de her folk, der laver film, og så os, der oplever den, vil jeg våge at påstå. Så det har man med. Men til gengæld, så har de altså også med det her med, at de snakker helt ærligt i den her dokumentar om, hvor meget de selv kæmpede med Tenet-konceptet. Og ikke bare i starten med sådan at fange ideen om, at tingene går baglæns og forlæns og sådan noget, men hele vejen gennem produktionen var det en konstant kamp at prøve at forstå, hvad den her film gik ud på. Og det er meget sjovt, at det er ret omhyggeligt med, og de fortæller en del historier om, hvordan de ikke forstod det, og hvordan de hele tiden skulle diskutere det for at være sikker på, at de gjorde det rigtige. Og så på den måde føles det ikke som det her Trunk Press Kit materiale, fordi det føles sådan mere ærligt end det. Men det er meget sjovt det her med, at de sidder og snakker og stolper op og stolper ned om, hvor svært det var for dem at forstå det her, den her film, når de lavede den. Der er ingen, der nævner, hey, kan jeg vide, hvordan publikum så skal følge med i den her film? Første gang de ser den, så får vi jo den her film præsenteret, sådan som Tenet er, med så kompliceret som den er. Og som jeg nævnte i anmeldelsen, eller i hvert fald års wrap-up show der, det her Tenet er en film, der simpelthen ikke virker første gang, man ser den. Man kan ikke overskue den historie, før man er nået til slutningen og ser den anden gang. Det kan man simpelthen ikke. Og de her folk, der sidder og snakker om, at de har svært ved at forstå konceptet, når de skulle optage filmen, de sidder med et manuskript, så læser de manuskriptet, så snakker de med instruktøren, så ser de storyboards eller animatics, og så går de ud og optager scenen, og så forstår de det stadigvæk ikke, og så er der ingen, der har undret sig over, hey, hvad skal vi gøre med publikum, fordi de har jo hverken læst manuskriptet eller set storyboard og sådan noget, når de oplever filmen. Kan jeg vide, hvordan de vil opleve det her show? Det er slet ikke med, og det synes jeg er meget sjovt, fordi det er filmens største problem. Jeg tror, der er mange, der ser Tenet en gang og siger, jeg fatter ikke en brik af den, og jeg går aldrig tilbage til den. Hvilket er en fejl. I hvert fald skylder man sig selv at se den en gang til. Det kan godt være, man stadig hader den, men så har man i mindst givet den en fair chance. Men det er fascinerende, at det er med i dokumentaren. Og ellers så ser man selvfølgelig også, hvordan de optager alle de her scener. Full scale crash af et fly ind i lufthavn. Altså, det er absurd at se på. Og den her sekvens, hvor man ser dem skyde og designe de her kampscener, hvor en person, der går fremad i tiden, og en person, der går baglæns igennem tiden, hvor de slås sammen. Altså, det at se dem prøve at konstruere de her scener, det er noget af det, den her dokumentar har med, og det er vanvittigt fascinerende at se på. Så den her dokumentar er bestemt værd at tjekke ud. Det vil jeg bestemt sige. Der er meget guf i den, og meget lækkert behind the scenes materiale. Men vi har altså kun den her dokumentar på skiven. 75 minutters dokumentar, og som jeg sagde, meget kontrolleret dokumentar. Og en film som Tenet kunne virkelig godt trænge til et kommentarspor fra instruktøren, et kommentarspor fra skuespilleren, et kommentarspor fra de tekniske folk. Altså jeg vil ikke, og så måske fra en filmkritiker, eller filosof, eller sådan en stil, eller videnskabsmand, der kan snakke om frem og tilbage ting, og sådan noget, og tid og sådan noget. Altså fire kommentarspor vil ikke være urimeligt til sådan en film her. Det understøtter den absolut, så kompliceret er den, og det får vi ikke her. Vi får heller ikke noget behind the scenes materiale om alle computereffekterne i filmen, for der er mange computereffekter. Men hele konceptet for dokumentaren, det er jo, at Chris Nolan er jo den her geniale gut, der ikke kan lide computereffekter, og skyder alt real for real. Og det gør han også, han skyder meget real for real, men dokumentarfilmen her får aldrig forklaret, hvor meget der ikke kunne skydes i virkeligheden. Hvor meget de blev nødt til at lave med effekter bagefter, for det vil han ikke helt afsløre. Og den afslører heller ikke den her dokumentar, hvor meget af det her frem og tilbage og baglæns og forlæns i samme scene, hvor meget af det, der er effekter, og hvor meget der er folk, der bare bevæger sig modsat det, det ser ud som, og så spiller man film baglæns. Altså, de her, det er ligesom om, den holder sig lidt tilbage i filmen med de tekniske detaljer omkring, hvordan meget det her er lavet. Chris Nolan snakker om de store koncepter og den store produktion, men han vil altså ikke afsløre alle de kort, han har oppe i ærmet, og det er det, som sådan en special edition burde gøre, det er at afsløre, hvordan sådan en film reelt er lavet. Og det, man får ikke det fulde billede fra den her 75 minutter dokumentar på Tenet. Det gør man altså ikke. Man mangler nogle ting.
Og jeg synes også, det er påfaldende, at der heller ikke er kommet nogen artikel med om effekterne i for eksempel Cinefix og sådan noget. Så ja, nu har jeg, altså der er nogen, der har folk, der har skrevet om effekterne på nettet, og det skal jeg lige have tjekket ud, og det har jeg simpelthen ikke nået endnu, fordi jeg skulle lige se filmen 4 gange til først, før jeg var klar til det. Så det skal jeg nok tjekke ud, og så har jeg faktisk også bogen, nu skal jeg rette lige hen i studiet her. Jeg har bogen her, der hedder The Secrets of Tenet, som er sådan en stor hardcover-bog. Lyder det som en hardcover-bog, når man slår på den? Det gør det vist ikke. Men det er simpelthen en ordentlig bog, hardcover-bog om film og hele produktionen. Og jeg har bare lige skimmet den, og der er masser af interessant info i, tror jeg. Men der er i hvert fald også en masse interessante fotografier i, som jeg også glæder mig til at gå lidt mere i detaljer på. Men så det her for at opsummere, hvad den her dokumentar om Tenet, så er den god, og den er fed at se, men det er halvdelen af historien. Vi mangler den anden halvdel. Vi mangler en masse information, hvis man gider at gå så meget ned i Tenet, og det gider jeg altså godt at gøre. Det har den film gjort sig fortjent til, synes jeg, og det giver den her special edition altså ikke mulighed for. Sådan er det. Nok om Tenet. For en stund i hvert fald. Jeg ved godt, vi har snakket lidt meget om den, men sådan er det. Det var den eneste store biograf-release i 2020, så det går nok alt sammen. Men vi skal videre i programmet her. Slut på de 2 main features, vi har med i det her i Kassen Talks 3. Der var lidt lytterlister, der var lidt tenensnak. Så nu gør vi klar til de afsluttende bemærkninger. Og ligesom, ligesom i Kassen Show Talks 1, Der sluttede vi med en seriesnak, så det vil jeg også gøre her. Jeg har fat i nogle serier, som jeg har set sådan i løbet af de sidste par uger, og vil snakke lidt om dem. Så lad os kaste os over det nu. What's on the television then? Looks like a penguin. Here we go. Den første af de 2 serier, som jeg har kigget på i den seneste tid, som jeg snakker om i dag her. Den første af de 2 serier hedder Miss Scarlet and the Duke. Og den har været ude på tv i noget tid i USA, tror jeg nok det er, og vist nok i England. Så er den kommet på australsk DVD, hvor man kunne se hele serien på 6 episoder. Og så er de netop begyndt at sende den på amerikansk. Jeg tror, det er amerikansk BBC America eller sådan noget, eller hvad det er, sådan så at den også er kommet på iTunes i HD. DVD'en er, den australiske DVD er selvfølgelig ikke HD, men den er altså, serien er altså nu i HD på iTunes. Det er 6 episoder, der er i første sæson, og de afventer starten af produktionen på anden sæson. Den er blevet udskudt på grund af corona. Den skulle have været i gang i slutningen af sidste år, men den er altså godkendt til anden sæson og er sat til at køre videre. Det er A&E der Studios, der producerer serien. Sådan er det. Miss Scarlet and the Duke hedder den. Og vi har Kate Williams, det står der overhovedet ikke. Kate Phillips hedder hun, der spiller Eliza Scarlet. Og skuespillerinden kender man måske fra Peaky Blinders eller Downton Abbey filmen. Og så har vi Stuart Martin, der spiller William Wellington, a.k.a. The Duke, som man har set i en tonsvis af ting, måske sådan noget som Jamestown tv-serien. Så det, ja. Og det vi er ude i, det er simpelthen, at vi har en, det foregår i det 19. århundrede, så vi i London, så vi har den her klassiske brosten og hestevogns subgenre, som mange af Sherlock Holmes historierne foregår i sagens natur. Altså Sherlock Holmes med Robert Downey Jr. og Young Sherlock Holmes og sådan noget, foregår i den her setting. Gamle London, brosten, hestevogne, here we go. Det er sådan stemningen. Og sjovt nok, så er det her også en detektivhistorie med Scarlet and Duke, fordi det handler simpelthen om en ung, forkælet kvinde, hvis far dør, og han er en berømt detektiv, altså privatdetektiv, og nu vil hun gerne prøve at overtage hans business, men hun er kvinde, en kvindelig privatdetektiv i det 19. århundredes London. Det går jo ikke i starten af det 19. århundredes London. Det går jo simpelthen ikke. Og The Duke, han er jo simpelthen den lokale, højt placerede politimand, som fra,
for Scotland Yard, inspektor for Scotland Yard, og han støder sig sammen med den her kvinde, Scarlett, der prøver, eller Eliza, som prøver at være detektiv, og fidusen er, at de kender hinanden fra barndommen, så han ved godt, hvem hun er, han ved godt, hvem hendes far var, og han er nu død, så han giver hende slack, men samtidig synes han, hun er vanvittigt irriterende, fordi hun vil altså hellere rende rundt og lege detektiv, end hun vil være husmor og sørge for, hun har jo ikke nogen mand eller børn, men hun vil altså ikke gå i hjemmet og bare gå rundt i fine kjoler. Hun vil være detektiv. Det er han endeløst frustreret over. Så det er meget sjovt, og der er en fed stemning over serien. Den er en lille smule billig nogle steder, sådan, så man fornemmer, at de ikke har haft lige så meget mange penge som en HBO-serie. Men den har det her Sherlock Holmes-vibe. Gamle London, mystiske, altså før den moderne tid, så vi har stadigvæk sådan overtroselementer, og for eksempel er der en sort mand med i historien, og det er sådan, en sort mand fra Jamaica, det var eksotisk, altså, det var en sjov stemning, der er i den, og så er der altså det her med, at hun er jo virkelig på the forefront af kvindefrigørelse, den her med Scarlett, fordi hun vil altså ud og lege i mændenes sandkasse, og det kommer der en enormt sjov lille serie ud af. Den er 6 episoder, og det går en lille smule hurtigt. Allerede i 4. episode, så begynder de at tage fat i sådan en konspirationshistorie, der ender med at løbe over de næste 3 afsnit. Og det er en lille smule synd, at det går så hurtigt, fordi ærligt talt, 12 eller 18 episoder kunne være virkelig fedt for det her format, og at man stille og roligt fik opbyggede hende her med Scarlett's detektivbureau, og hun kunne få flere og flere sager, og løbe mere og mere ind i politiet, og så kunne man måske få den her konspirationshaløjsa-historie, som er super creepy, den kunne man få ind lidt senere, men lige nu går det altså lige lovligt stærkt. 6 episoder, og 3 af dem er den her conspiracy, og så er det hele overstået. Men ja, serien fortsætter, så det er sådan en lille hyggeserie, og nu er den ikke tilgængelig noget sted med danske tekster, men hvis den var det, så var det sådan en serie, jeg absolut vil anbefale til min mor. Hun elsker at se de der gamle, de der britiske krimiserier, og det har den her, men den har også lidt mere moderne, gaucho-agtig stemning, så, som er charmerende, så... Ja, det var Miss Scarlett and the Duke, som jo så nu er tilgængelig på amerikansk iTunes, hvis man købte Season Pass. Jeg tror, det er $15 for de her 6 episoder, jeg tror, det er $15. Så ja, det er, hvad det er, og ellers er der som sagt den australske DVD ude. Så det er det. Den har jeg set færdig i den serie. Og så er der en anden serie, jeg har set for nylig, eller som jeg er i gang med at se i øjeblikket, fordi den kører på sin, jeg tror, vi er 5-6 episoder inde i en 8 episoder lang første sæson. Den hedder The Watch. Og den er jo simpelthen inspireret af Discworld-serien fra Terry Pratchett. BBC produceret, så det har ikke vanvittigt kæmpe budget. Penge, det kan man nogle gange godt se, og igen, der er kun 8 episoder, og vi, ja, når den her i kassen talks ryger op, så tror jeg, at de har sendt, 5 af dem, måske 6, anyway, det er omkring. Så det er, hvad der er lige i øjeblikket. Og vi har Richard Dormer, der spiller Sam Vimes, der er lederen af The Watch, som er altså politi, afdeling i den her lille mystiske eventyragtige by i den her anden verden, hvor man har gjort ting lovlige i stedet for at kæmpe mod dem. Så det er lovligt at lave snigmord, man skal bare være med i The Assassin's Guild, og det er lovligt at være tyv, man skal bare være med i The Thieves Guild, og sådan den så fremdeles. Og så støder Sam og hans folk på en sag, de skal opklare, og det er så det plot, der er gennemgående i første sæson her. Vi har også Marama Colette, hedder hun, med, som nogen måske vil huske fra Blood Drive tv-serien, hvor hun spiller den lille android, Aki. Hun er en varulv betjent her, og det er altså meget sjovt. Jeg tror, det er gået op for mig, at jeg ikke er Terry Pratchett-fan, og jeg egentlig synes, at den her humor, som der åbenbart er i hans ting, er ret utålelig, men hvad jeg kan forstå, så har ikke særlig meget af den humor overlevet til tv-serien, så det er ikke så slemt i tv-serien. Åbenbart har den fået kritik for ikke at være
autentisk Pratchett nok, men jeg kan meget godt lide at se den, selvom jeg ikke er sådan 100% solgt på den, så well, når man har købt season pass, så kan man lige så godt se færdig, og så, sådan er det jo. Så jeg hænger sådan på lidt i mangel af bedre, men der er altså nogle ting i den her serie med de her sjove, det her sjove univers, der er bygget op. Der er mystiske, skumle planer, og døden render rundt og snakker med folk, og der er en konspiration af, der er en haløjse og sådan noget. Der er nogle meget cool ting i, og så er der altså også nogle lidt fladpandede ting. For eksempel sådan noget, hvor vores team skal gå undercover som rockmusikere fra The Musicians Guild for at snige sig ind i The Assassins Guild og sådan noget. Og det virker lidt fladpandet. Så jeg er sådan lidt på vippen, men overvejende er sådan en lille smule sådan, ja, den er meget underholdende at se, selvom jeg ikke er super fan af The Watch. Så ja. Det er de tv-serier, jeg har set i øjeblikket. Ja, som jeg nævnte tidligere, jeg er ikke så god til at se tv-serier i øjeblikket. Så lidt har jeg da fået set. So be it. Så jeg ved ikke, om det var helt en anbefaling. Det var en anbefaling på Miss Scarlet and the Duke, men den her The Watch, den er godt nok en acquired taste. Man må gøre forsøget selv og se, om man synes, den er noget værd. So be it. Det var vist alt sniksnakken for denne her gang. Now, let me fill you in. I'm leading this expedition, and we're going to climb both peaks of Mount Kilimanjaro. I thought there was only one peak, sir. Well, that'll save a bit of time. Well, now, the object of this expedition is to see if we can find any traces of last year's expedition. Last year's expedition? Yes, my brother was leading that. They were going to build a bridge between the two peaks. My idea, I'm afraid. Jamen, således nåede vi til afslutningen af tredje episode af I Kassen Talks, og jeg ved ikke rigtig, hvornår næste I Kassen Talks kommer, men jeg tror, at jeg prøver at time det med noget Oscarsnak, der snart bliver aktuelt. Så så har jeg ikke sagt for meget. Men igen, det er sådan en lidt løs plan, fordi jeg laver de her shows, når jeg har tid til det, og jeg synes, der er noget at snakke om. Og hvis der ikke er det, så laver jeg ikke noget. Sådan er det. Men under den der, husk at gå ind på ikassenshow.dk for at tjekke show notes til det her program, links til de her serier, jeg snakkede om, links til de her bøger og diverse ting, jeg har nævnt, og en masse Tenet behind the scenes fotografier, som jeg nok skal lægge op. Nogle af dem, jeg kan jo slippe afsted med. Der kan man gå ind og tjekke det. Og inde på sitet er der selvfølgelig også den her kontaktformular, så man kan sende en besked til mig, man kan sende en besked med ris og ros, og man kan komme med forslag til indhold i det her I Kassen Talks show. Og uden at afsløre for meget, der er en, der har sendt et forslag, og det skal vi nok få kigget nærmere på i fremtiden. Så har jeg ikke sagt for meget. Jeg tror, det var ordene for den her omgang I Kassen Talks. Mit navn er David Bjerre, og jeg har kun én ting tilbage at sige. I object to all this sex on the television. I mean, I keep falling off. You're an interesting man, Mr. Barrack. Go to sleep, Miss Fort. Last of the Independents. Go to sleep. You know I have to be up early. Don't get killed. Here I am. I'll try not to. Go to sleep, please. You still owe me South by Southwest. Then will you go to sleep? We'll see.